gerne gå ind nu. Velkommen. Sæt du dig bare ned. Jeg har kigget i din ansøgning. Den virker interessant, men der er lige nogle ting, jeg gerne vil have uddybet. Du skriver, at du kan bidrage med positivitet og livsglæde. Kan du uddybe det? Jo, altså, jeg kan jo Du bliver nødt til at være lidt mere konkret. Tror du kan videregive opgaven til dine efterfølgere? Ja, altså, det tror jeg ikke. Ja, din optimisme og selvtillid, den fejler ikke noget. Men du kommer ikke specielt højt op. Nej. Og du kommer heller ikke til at blive her ret lang tid. Nej, men jeg vil gøre mit bedste, mens jeg er her. Er det godt nok? Altså, det mener jeg. Vil du ikke godt holde op med det der? Hvor ser du dig selv om 30, 14, lad os sige 12 år. Hvor ser du dig selv om 12 år? Jeg ser mig selv leve i bedste velgående, og jeg har fundet ud af tilværelsen, og Ja, det er meget godt alt det der. Men hvad kan du egentlig bidrage med? jeg kan bidrage med lige så meget som et hver andet. Det bidrag, du kan levere, det er ikke lige så kvalificeret som alle andres. Det er ikke et spørgsmål om ret. Det er et spørgsmål, om du er ønsket. Så jeg beklager. Hvad mener du? Din ansøgning blev afvist. Du kommer aldrig til at leve. Undskyld. Har I taget jeres beslutning? Jeg ved godt, at Turner-barn er en stor udfordring. Ja. Jeg ønsker ikke at få barn.